Vil du indsamle penge til din forening eller skole? Så skal du gøre det med Baltus-konceptet Støt med blomster. Vi afholder rigtig mange forskellige kampagner, som er perfekte til alle slags foreninger. Når du har fundet en kampagne, som passer til din skole eller forening, kan du på vores website anmode om en salgspakke. I pakken er der salgsblanketter og tips og tricks til, hvordan kampagnen kan blive en succes. Du kan motivere dine sælgere med en tydelig målsætning. Det kan du blandt andet skrive i et vejledende brev og bekendtgøre det på sociale medier. Salgsblanketterne og det vejledende brev deler du ud til sælgerne. Derefter kan de vise disse til venner, familier og naboer for at sælge blomsterløgene. Efter et godt salg bliver alle bestillingsblanketter samlet ind igen. Du kan nemt indtaste bestillinger på vores website i det praktiske optællingssystem. Efter indtastning afgiver du bestillingen hos Baltus på websitet. Inden 10 dage bliver den samlede bestilling leveret på en adresse i Danmark, som du selv vælger. Når du har modtaget leveringen, kontrollerer du den samlede bestilling. Læs de medfølgende instrukser og klargør de enkelte bestillinger. Derefter tager sælgerne bestillingerne med ud til køberne, hvor de modtager betalingen. Når alle bestillinger er blevet afleveret, og du har modtaget betalingerne, er du færdig med kampagnen, og 30% af pengene er til din forening eller skole. Baltus-konceptet Støt med blomster, den helt rigtige partner til at indsamle penge til lokale og velgørende formål.